første vi skal se på, det er en, der hedder Oliver Kjær. Og han laver nogle interessante videoer, hvor han forklarer om sit liv, og han laver et talkshow, hvor at han snakker omkring også sit liv der. Men jeg kunne godt være interesseret i at se flere mennesker med til den her talkshow, hvor de forklarer omkring deres ting. Eller du forklarer måske omkring nogle ting, som vil være sjovt at høre omkring. Altså, dit liv kan godt være interessant måske, men hvis du bare sidder ned og snakker omkring det, så er det måske ikke så sjovt at høre på. Så det vil være en god idé at så lave nogle vlogs, som du også gør i forvejen. Det er mega fedt at se. Thumbs up for det. Men jeg vil godt være interesseret i at, ligesom at se det, mens det sker, eller ligesom forklare det på en sjov måde. Og ellers så vil jeg i hvert fald gerne have, at du laver de der talkshows og laver det sammen med andre. Så det håber jeg i hvert fald, at du vil lave flere af, og så håber jeg, at det kunne bruges til noget af det her. Så videre til næste. Det næste kanal, vi skal se på, det er en, der hedder The Freddy Vlogs. Men han så stoppet med den kanal, så er der en ny en, der hedder The Freddy's TV, hvor han har lavet forskellige gameplay-videoer og forskellige andre vlog-videoer. Men det, også er det den, jeg gerne vil kigge på. Derudover så er det, at han laver nogle forskellige Minecraft-Terraria-videoer. Dog så ville jeg være mere interesseret i at se dem, hvis at der var lidt mere samarbejdsvideo med andre personer. En anden ting, som var rigtig god at se, det var for eksempel ligesom Gaming med Kasper, han laver, hvor han lavede den der Minecraft-videoer. Og det synes jeg var rigtig fedt at se, fordi der var et mål, der var noget, man skulle lave, og der var der sådan ting, man kunne gøre og se sådan processen i din kamp med at, ligesom at vinde de her forskellige priser, eller gå i gang med de her mål her og nå dem til tiden eller et eller andet. Det synes jeg vil være fedt at se. Og igen, lave sådan nogle samarbejdsvideoer med andre Minecraft, og det vil også være fedt at se. Så det er i hvert fald umiddelbart det, jeg har fået ud af de her videoer her. Og en anden ting, som jeg har lagt mærke til i den anden Freddy Vlogs videoer der, det var, at du optager Octo vertikalt. Det skal man ikke gøre, du skal optage sådan horisontalt, så at det passer med YouTube-videoerne. Men det kan jeg se i hvert fald, du har ordnet, så det er fedt nok at se. Og derudover så er det, at lav det, du er mest interesseret for. Altså, hvis du er interesseret for Minecraft, så lav dem endelig. Men lad være med at lave det på grund af andre og tænker, nå okay, Minecraft, det får jeg rigtig mange seere ud af. Lad være med det. Bare tænk på, hvad du synes, der er sjovt at lave. Hvis du synes, det er sjovt, og du har det fedt med det, jamen så vis det også, at du har det fedt med det. I stedet for bare at sige, jamen goddag alle sammen, mine navn er bla bla bla, i dag skal jeg bla bla bla, og så skriver du sådan mærkeligt og sådan noget. Ikke gør det. Sørg for, at du ligesom føler, at du er interesseret. Se, at gå ud på eventyr og gør et eller andet, hvor du tænker, wow, det ser mega fedt ud, sådan noget der. Så det jeg synes, du burde gøre. Og det håber jeg, at du kan bruge det her til noget. Så videre til den næste. Den næste kanal, det er en, der hedder Casio, eller Casio, eller hvordan man skal udtale det. Der kommer link ned i beskrivelsen selvfølgelig til alle sammen. Så det, de laver, det er primært noget der FIFA og fodboldvideoer, men de laver også nogle små, sjove videoer omkring nogle forskellige ting, sådan udfordringer på Snapchat og jeg ved ikke hvad, altså, det er også mega fedt at se. Og jeg kan kun sige, at de videoer der, de er top awesome lavet. Det er måske lidt ligesom med Armin, han lavede også i sin tid, men jeg håber i hvert fald, at, og jeg kan se i hvert fald også på dine videoer, at du får rigtig mange seere. Så umiddelbart har du ikke brug for mig til at kunne blive boostet op i seerne. Men i hvert fald, jeg kan godt lide de videoer, I laver, og de der challenges, især fodbold-challenges. Jeg kan kun sige god for de videoer der, og jeg kan godt lide, at du, eller rettere sagt, I laver de her forskellige typer videoer. Så hvis I er interesseret i fodbold, og interesseret i andre random ting, som de laver udfordringer med, så kig deres videoer. Link ned i beskrivelsen til dem. Så videre til næste. Den næste person, det er en, der hedder Paul Martin Madsen. Der er link ned i beskrivelsen til ham også. Og han laver nogle lidt mere personlige videoer, hvor han forklarer noget omkring film og historier og hans anmeldelser, hvis man skal sige det på den måde. Og det er lidt synd at se, at han har lavet den sidste video var fra 2 måneder siden, men han kommer faktisk med nogle gode og interessante punkter på de forskellige anmeldelser, han laver. Så hvis man er interesseret i nogle små filmanmeldelser, så kig dem igennem. Dog kunne jeg godt være interesseret i at se det lidt mere spilministeriet-agtigt, hvis man gerne vil være lidt mere professionelt. Eller så gør det lidt ligesom Jens Forum-agtigt, hvor det er lidt mere sådan personligt at tale ud til folk. Så sådan noget af den stil kunne være interessant. Altså en ting, jeg synes, der var virkelig fedt, det er for eksempel, han laver en,
Han laver anmeldelser af for eksempel Pyrus på pletten og Ribra på Rube og sådan noget. Så det er noget, man faktisk kunne være interesseret i at høre andres meninger omkring. Og det er måske lidt svært at gøre, men det ville være fedt, hvis du også kunne inkludere nogle klip med ind i dine videoer, hvor man viste for eksempel en bestemt sekvens, hvor du sagde, jamen det her kan jeg rigtig godt lide ved den her film her. Eller den her del kan jeg godt lide ved Pyrus, hvis du forstår, hvad jeg mener. Og det er sådan set det, så klød på. Jeg håber virkelig, at du laver nogle af de her forslag, at du tager de her forslag til dig. Og jeg håber, at du vil bruge dem til noget, og at du kommer til at blive bedre til at lave YouTube-videoer for flere seere derudaf. Så videre til næste. Den næste kanal, det er en, der hedder Itimura, som er engelsk kanal, men han er dansker. Og hertil, der laver han gameplay-videoer. Og hertil, der er det fedt at se, at han laver de her forskellige interessante captions, så hedder det, thumbnails på dem. Og hvor man ser, at han reagerer på den måde. Og det vil være fedt faktisk, at man kunne ligesom se det i starten, hvor du ligesom laver de der mærkelige reaktioner lige pludselig, og så kommer du over til selve videoen. Det vil være en god måde at så få din, hvad skal man kalde det, audience på, din seer på. Og hertil, der vil det være fedt at se, at du lavede nogle, compilation videoer, nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder på dansk, highlight videoer, det er det, der hedder. Hvor du ligesom viser de sjoveste dele fra din video, eller fra generelt den sidste måned, eller de sidste par 10 videoer, eller et eller andet. Sådan noget i din stil, det var fedt at se. Og så hvis folk er til gameplay videoer, og hvis folk er til sådan lidt mere interessante gameplay videoer, hvor han laver lidt sjov og sådan noget, så kan I endelig se dem. Men jeg vil gerne have, at du ligesom også, måske var muligt, laver lidt mere skuespil, eller hvis du var rigtig sej. Så nu ved jeg, du kender dig lidt, men du laver kort. Det ville være fedt, hvis du cosplayede lidt, mens du laver optog det her. Det ville være fedt at se. Så yeah. Det ville være fedt at se. Så jeg håber, at du kan bruge det til noget, og så videre til den sidste. Den aller sidste kanal, jeg vil anmelde, det er en, der hedder Basserne Kortfilm. Og de laver sketches, men jeg kan ikke bruge alle deres videoer. De var virkelig gode. Der kommer nogle clips her. Jeg håber, at man bruger dem, men altså, de har lavet virkelig gode videoer. Hvor er de henne? Alle de kortfilm, de har lavet. De var virkelig gode. De lavede nogle kortfilm, de lavede serier, de lavede rigtig sjove ting. Altså, det var den drenge, hvis det var sådan her, random. Altså, men det sidste var lavet for et år siden. Mens at Magnus Rasmussen, han har lavet en for, for en uge siden. Jamen, hvor blev de af? Hvor blev alle de der videoer af? Jeg synes, det er skuffende. Altså, jeg så alle de videoer, jeg har lavet. Lidt over det. Fordi det der, de var virkelig gode. Det var noget, faktisk, der var værd at se. Altså, nogle drenge, som faktisk ikke var cringy eller noget som helst, de var faktisk rigtig gode. Altså, de lavede sketches og kortfilmer, og det var virkelig awesome og gode og lyd. Perfekt lyd, det hele. Jamen, Mikko, har du nogle idéer? Jeg har ikke nogle idéer. Hvem end der har styr på de kanaler der, nu må jeg lige sige til, fordi at jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mere. Jamen, så er der bare ikke mere at sige. Bare tak for, at I har set med på mine anmeldelser af YouTubere. Og jeg håber, I kunne lide dem. Og jeg håber, I kunne bruge Basserne Kortfilm havde en rigtig godt eksempel på, hvordan man lavede film. Men jeg må bare sige tak for, at I har set med på mine videoer. Jeg ved ikke, om jeg skal stoppe så. Altså, folk sletter deres kanaler åbenbart. Folk går bare væk. Altså, folk forventer, at jeg laver alle videoerne med anmeldelser til dem. Men altså, hvis de sidste ende bare ikke gider at lave mere, det er da også fair nok. Men altså, så er der ikke nogen grund til, at jeg laver de her anmeldelser af YouTuber mere. Jamen, så vil jeg bare sige tak, fordi I har set med på mine videoer igen. Og så må vi se, hvad der sker i fremtiden. Så kan I sige hej til Mikko. Hej. Og peace.